Velkommen her til Jeppe Osmans brevkasse. Og i dag har vi fået et rigtig godt brev fra Maria Andersen. Og han skriver: Kære Osman og Jeppe, hvordan behandler man sine venner bedst? Smager godt spørgsmål, synes jeg. Er vel lige præcis sådan et slags spørgsmål, som du bare synes er alle tiders? Ja, jeg synes, det er vildt godt. Ja. Hvad mener du med sådan en slags spørgsmål? Ja, sådan et slags spørgsmål, hvor det er forventet, at man svarer et eller andet puddersukker, sødt, kvalmende lort. Ja, det kan jeg nemlig rigtig godt. Det er de bedste. Men du kan jo også godt lide, hvis at dine venner behandler dig godt, ikke, Jeppe? Jo, men jeg kan godt lide at være rigtig ond ved mine venner. Ja, det kan du godt. Det er du god til. Ja, jeg har også trænet rigtig meget. Mhm. Så hvis det var, jeg skulle svare, så ville det nok være sådan noget med at hælde sand i deres madkasse, eller lime deres ben fast til en glupsk vagthund. Au, siger jeg bare. Ja, det må du nok sige. Ja. Eller også tisse dem i håret. En dag, hvor der er frostvejr, så fryser det fast som sådan en gul hjelm. Og så når de kommer indenfor i varmen, så smelter det ned over ansigtet på dem. Ja. Nå, men for at svare på det spørgsmål, Maria, så vil jeg nok sige, at hvis man skal behandle sine venner rigtig godt, så kan man for eksempel kramme dem, sådan her. Hej, min dejlige ven Jeppe. Du er dejlig at Hey, hvad laver du? Jeg krammer. Hold op med det føleri. Jeg hader sådan noget følelsespis. Men jeg vil nok sige, det vigtigste, Maria, det er, at du skal være der for dine venner. Ikke? At du ligesom altid skal være til stede, hvis de har brug for dig, og hjælpe dem, når dine venner har brug for det. Ikke? Så det er godt nok. Ja. Det er det vigtigste. Osman, Mhm. vil du så gerne hjælpe mig? Det kan du tro, jeg gerne vil, Jeppe. Du er min gode ven. Osman, så skal du hjælpe mig med at give dig en lammer. Du plejer ellers så rigtig godt kunne lide at gøre det selv. Vil du ikke selv gøre det? Nej, fordi jeg er så træt i armen i dag, Osman. Så du skal selv give dig selv en lammer. Det ved jeg altså ikke, om jeg kan finde ud af. Osman, giv dig selv en lammer. Kan du huske, hvad du lovede? At du vil være der for mig. Se så, kom i gang. Osman, Ja, Jeppe? vil du gerne hjælpe mig igen? Ja, det kan du tro, for du er min bedste ven. Så skal du give dig selv en lammer lige præcis på det samme sted. Men den her gang skal det være endnu hårdere. Ja. Jeg ved ikke, hvor god jeg er til at... Osman, Au. ja, det var godt. Osman, Ja, Jeppe? vil du gerne hjælpe mig? Ja, det kan du tro, jeg gerne vil, for du er min bedste ven. Så skal du give dig selv endnu en lammer. Lige præcis på det samme sted, og lige så hårdt.